Det er en ny kamp venter i morgen efter vores fantastiske comeback i søndags. Har det givet et ekstra boost til at løbe træningsugen frem mod kamp mod OB? Det har givet boost til at forstå, at vi, det var kampen. Den er spillet, den kan vi ikke gøre så meget mere ved nu. Det var, et fint udfald, og fint udfald af kampen på os og fra vores side at få, tre point der. Men det er, nu er det en ny kamp, og det er også en del af at være mesterskabsspil. Der kommer et nyt godt hold hver eneste uge. Det er det, der er også en del af, der kan nulstille. Både efter gode resultater, og, men også efter de skuffelser, man vil få i løbet af en sæson. Så det er for os handler om at gøre klar nu til OB, som jeg er helt sikker på kommer og vil have vise en torskreaktion for de kampe, de har spillet på det seneste. Ja, nemlig, hvad forventer du af det opgør, der venter her i morgen? Jeg forventer, at vi får det bedste af OB, og, det forventer vi nu hver gang, men specielt den her gang, der er jeg sikker på, at de nok skal... at de kommer til at bide fra sig, og vi er selv i en situation nu, hvor vi har leveret godt langt hen ad vejen, men vi er også et sted, hvor der er nogle ting, vi gerne vil blive endnu skarpere på. Vi har leveret en række stærke præstationer her på de sidste kampe her, faktisk ved det formstærkeste hold lige nu. Hvordan arbejder vi med ligesom at fortsætte at holde kadencen oppe og energien oppe? Jamen, vi ændrer ikke fokus, fordi vi vinder nogle kampe, altså det er, vi er et hold, som ved, at det øjeblik, vi står med at arbejde hårdt og stopper med at arbejde for en anden, så er vi, så hver gang vi har gjort det, så har vi ikke præsteret, som vi gerne vil. Så det er vores fokus, det er at sørge for, at vi kommer så potent som overhovedet muligt. Ja, og hvad bliver opskriften i morgen? Jeg vil finde vejen i kampen og kunne agere ud fra det, og selvfølgelig, at vi får alle vores spillere på topniveau.